Christoffer her fra DPP Adventures. Jeg har været ude at købe en ny lavinetaske, så når jeg er ude i off-pisten. Og en lavinetaske er jo sådan en ekstra ting. Man kan sige, at Biberson's skovl, det er jo et must. Det skal man altid have med, når man er i off-pisten. Men en lavinetaske er sådan en ekstra ting. Det er altid dejligt at have, hvis man har muligheden for det. Og en lavinetaske fungerer på den måde, at så frem når man bliver taget af en lavine, så skal man hive et håndtag, som gør, at der kommer en kæmpe ballon ud af tasken. Og den ballon gør, at man har større sandsynlighed for at havne i toppen af lavinen, i stedet for at blive begravet i lavinen. I mange år har jeg stået med det mærke, der hedder ABS, som har været super, super fint. Nu er jeg gået over til noget, der hedder JetForce. Det har jeg gjort for at prøve noget nyt. Og de forskellige mærker har selvfølgelig forskellige ting, der gør dem bedre. Og hvis man gerne vil studere det nærmere, så vil jeg klart anbefale, at man tager fat i sin lokale skibutik og ligesom snakker med dem, fordi de ved klart mest om det der. Men der, hvor JetForce skiller sig ud, det er, at deres tasker, de er batteridrevne. De er lidt lettere at rejse med, og så kan man udløse den flere gange. Så hvis man har egentlig den mulighed, at du kan prøve at udløse den dagen, før du tager afsted, så pakker du den sammen, og så ved du ligesom, at den fungerer igen, når du er ude at stå med den. Så du har en eller anden form for tryghed, fordi du lige har testet dig af. Lad os prøve at udløse lavinetasken. Det gør man ved at hive i håndtaget her. Vi tester. Så vi kan se, så kommer der en kæmpe ballon op ud af tasken, som gør, at man har større chance for at havne oven i lavinen. Laver også lidt larm. Men det tænker man nok ikke over, når man er afsted.